Jeg har haft stor gavn af det i hverdagen, sige. Fordi jeg laver mange serviceopgaver inden for de der fjernvarmeinstallationer. Fejlfinder og får til at virke. Jeg synes, underviseren var meget kompetent, ham vi havde der til det kursus. Absolut. Han vidste, hvad han snakkede om. Vi havde mange gode diskussioner også om virkeligheden. Men han er fat i det. Det havde han godt nok. Jeg synes, der var så meget udfordring på, som jeg var nødt til at sidde stille hjemme. Bure sig selv ind på et værelse for ligesom at læse op på dagens lektie. Jeg har fået meget nemmere ved at fejlfinde blandt andet, ikke? Og vide lidt om, hvordan skal det stå, når man forlager kunden, at anlægget kører, som det skal bagefter.